Hej, og mit navn er Carsten, og jeg taler ofte om musik, og specielt om, hvordan jeg genskaber min, hvad hedder det, vinyl- og CD-samling, som jeg mistede for en del år siden. Og som jeg også tidligere har nævnt, man får jo ikke erstattet dem til den værdi, de har, og det er heller ikke altid nemt at finde alt, hvad man havde, fordi det her er altså vinyler og CD'er, der går tilbage til 60'erne. Men selvom man prøver at genskabe det, man har mistet, så er det også en gang imellem fornuftigt at købe noget ny musik. Og i det her tilfælde har jeg været ude at købe Sagas Symmetry, som jeg tidligere har anmeldt her på kanalen. Og det er et, ja, jeg vil kalde det en semi-akustisk udgave af en del af deres sange. Et rigtig godt album faktisk, fordi man får nye versioner af tidligere numre, blandt andet af Images, som er chapter 1 på deres chapters, og No Regrets, som er chapter 5, og Tired World, chapter 6. Derudover får man så også et af deres store hits, Wind Him Up. Så det er vildt et rigtig godt album, er man Saga-fan, så er det her det rigtige. Desværre bliver Sagas koncert på mandag i København er udskudt et år, så man må vente med at se det kanadiske band, til vi kommer ind i 2022. For et stykke tid siden udgav, jeg tror det var i august, eller i slutningen af juli, kom Chip Trick med denne her In Another World. Dette er altså også et rigtig godt album. Hvis man kan lide god, solid power rock, så er det her rigtig stærk musik. Der er rigtig mange gode numre at gå. For eksempel Boys, Girls and Rock and Roll, The Summer Looks Good on You, Light Up the Fire, and In Another World, som selvfølgelig er, hvad hedder det, titelnummeret. Vildelig anbefalelseværdig, Cheap Trick. Det eneste jeg har lidt imod den er, at den kommer i sådan en her digipak, som er større i højden end normalt CD'er, så den passer ikke ind i alle regionerne. Men det må jeg jo løbe med. Jeg har en god ven, som hedder Tarik. Det var min mors nabo, og hvad hedder det? Han er meget inde i heavy metal, og han anbefalede mig for et stykke tid siden at gå ud og lytte til denne her Iron Maiden Senjutsu. Og jeg kan sige, at jeg blev ikke skuffet. Jeg lyttede til den 8-10 gange på Spotify, før jeg besluttede mig for, at den her den skal jeg simpelthen have en samling. Det er vildt godt musik, der er gode tekster, der er gode riffs, der er en fantastisk vokal fra Dickerson. Så hvis ikke man har hørt det her, som er en dobbelt CD, så synes jeg, man skulle gå ud og prøve at lytte til den og eventuelt købe den. Iron Maiden, som YouTube, det er også et af de nye køb. Selvfølgelig køber jeg også ting, som jeg har haft før. Og her har jeg, nu skal jeg lige vente rigtigt, A Day at the Races, det er Queen. Den havde jeg på kassettebånd, og kassettebånden led den død, som de fleste kassettebånd gør, at tapet derinde, det viklede sig rundt om nogle ting, og så gik det i stykker. Men nu har jeg fået fat i den her på CD, og det er stadigvæk, efter min mening, et rigtig godt album. Starter ud med Tie Your Mother Down, Somebody to Love er med her på. Let's Us Cling Together, eller Teo Torriette, som det hedder. Millionaires Waltz, altså virkelig stærkt Queen-album fra den tid i starten. Jeg har, som tidligere nævnt, alle Eagles studiealbums. Jeg har stort set alle deres live-albums, og nu har jeg så også haft både Glenn Frey og Don Henley solo, har jo lavet solo-albums. Og jeg fik fat i Glenn Frey's her, Strange Weather. Og det er et virkelig stærkt album. Jeg var virkelig positiv overrasket. Jeg havde det godt lide Glenn Frey som sangskriver. Og på det her sådan, album er der både instrumentale numre, der er god lyrik. Noget har han skrevet, mest af han skrevet selv. Noget af det er skrevet sammen med for eksempel Bob Seger. Virkelig et stærkt soloalbum.
Hvis ikke I har hørt, lyttet til det før, så gå ud og kig på Strange Weather, Glenn Frey. Så det var min indkøb her i uge 39. Hvis I har nogle kommentarer til, så giv dem gerne i teksten nedenunder, tekstfeltet nedenunder, fordi det er altid rart at høre, om der er andre, der har haft en mening om for eksempel de nye, tre nye, jeg har købt, eller om der er nogen, der har kommentarer til Glenn Frey og Queen. Men tak for denne gang, og til vi ses igen meget snart.